For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, for det er så ned med min stilo. Og når jeg er færdig med mit art shows, et par 100 kilo real, så er det godt, at vi har movies, hvor jeg kan ikke nok at smide op. Lidt af mere, for jeg smiler over hele 5 øren. Hold dem under, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tags, så må de hellere lære dem nogle tags. Jeg giver så meget, ja, jeg giver så meget af mig selv for tiden. Og hatten den er flået for længe, så ja. Så der er de dyre rats, en nat er så ned med mig. Men nogle gange tænker jeg, kan snart komme op i gear. Er det må det være, men så hører jeg, hvad Sølleren siger til mig. Siger til os, de har brug for et hænder. Siger til os, de vil have en ny video. Inviterer, hvad der mere, hvor I hen nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. Siger til os, de har brug for en anden mand. Siger til os, de vil have lidt værre tilbage. Og vi kigger på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. Siger det klæder som blærer, så de fleste her på pladsen, de kan være vores